Hej og velkommen til. I dag der skaffer vi noget XP, men ikke nok med det. Så bliver vi simpelthen også carried. Og vi bliver carried af ingen mindre end Xiaomi Gaming. Kæft en gamer han er. Også til Fortnite. Altså han er best high kill games med 2 og 3 kills og 0 og 1. Altså det sving. Altså det, man kan aldrig vide. Det kan både være 0, det kan være 4. Det kan være muligvis næsten outfragget af mancake i et game. Men han er en gamer. Og han carried mig til sejr. Fordi jeg er døde, for jeg er døde til en bot. Ikke en AI, men en bare en, ikke var så god. Og så hæv Xiaomi den hjem. Sammen med Saki, men mest Xiaomi, fordi han er rigtig god. Men Xiaomi, han har startet på YouTube. Og det betyder simpelthen, at han har fået lavet... Ja, lavet en kanal. Sjovt nok. Og, men han spiller... Han har vist optaget det af Fortnite, men han kommer hovedsageligt til at spille Among Us, tror jeg. Og Rocket League, og... hvad hedder det sidste? Minecraft. Og så streamer han vist en gang imellem. Så... Link til hans kanal nede i beskrivelsen, hvis jeg har lyst til at se mere til ham. Han har vist rundet 600 subs eller sådan noget allerede. Så lad os lige se, om det kan komme op på 1000. Det kunne da være meget lækkert. Men udover det, så skaffer vi noget XP. Der kommer nogle nye challenges. Går lidt efter dem. Ikke klaret færdig. Ja. Lad os komme i gang. Ja, hvordan man får Predator skinner. Kan man det? Yeah, godt, Jesper. Sådan. Så er vi der. Så er vi indes. Du skal bare nakke ham. Har du gjort det nu, eller hvad? Nej, jeg nakkede en spiller, der havde den. Nå! Defeat Predator, den er da recommended til 4 spillere. Ja, det er nok bare en. Hvis man gør det i et party, så virker det. Jamen. Nå, så har okay. Jeg ikke skin endnu. Jeg har skin, men han er bare voldgrim, så nu jeg har ikke taget ham af. Men jeg har backblinket på, fordi det er et virkelig godt backbling. Det er måske min yndlings backbling nu, fordi når man er på vej ned og glider, så åbner og lukker den munden. Det er jo lige en emote. Så. Vi har fået nyt skin på, har I lagt mig til? Oj, her er den store kappe og det hele. Ja, det er selvfølgelig også med drift. Lige umiddelbart lægger mærke til, Kønne, det er der ikke nogen nye ting på mappet. Nej, men hvor tror du, han er henne, ham der? Har du ikke set hans kapsel, der var der? Nej, der var det, så spiller du heller ikke. Han er stealthy. Jo. Oh. Så der, hvor der ikke landet folk før, der lander der rigtig mange mennesker nu. Hvad så? Hvis man noget der skin, hvor så croucher folk bare bag en. Han har en virkelig god booty. Ej. Satans. Ej, nej, gå væk. Gå væk. Nu står der imoter på mig. Han er low. Au. Lad være. Der er nogen. Ja, der er nogen her med mig. What? Okay, au. Jamen, så hopper han væk. Han er nok ham der. Det er best player. Ja, det er der. For han er der. Han står der. Han er usynlig igen nu. Nukket i. Åh, jeg bliver laset. Okay, ned. Han er skørt. Han... Jeg kan ikke få lov til at dreje op her. Det var ikke det, jeg ville, men det er han vores! Nej, han smutter væk! Nej! Nej, han er skudt. Ja, det... Nej, han fik mig! Det er ham igen! Han er crack. Bare tag Predator, Jumme. Han er død. Vi går om du. Sådan! Ja, det er han her. Nice! Look charisma med ryggen til, Sange. Det var jeg ramte kullet, som man siger. Det var faktisk ret dårligt. Og du kan ikke bruge, hvis du har den på, og du rører vand, så forsvinder effekten. Han skal bare ind. Okay, super. Holy! Yep, det er også det, der skal komme mig. Okay, de skal bare ind. Okay. Vi har styr på klokkerne, hva' Xiaomi? Her. Mig? Nå. Nej, vi skal blive herude der. Hvad skal vi have? Ja, der var sådan en really challenge, men man skulle destroy et eller andet. Jeg ved ikke præcis, hvad det var. Jeg står der. Apple og tomato produce. Hvad det sådan betyder. Der lander faktisk ikke engang nogen. Det plejer det altid at gøre. Så giv Jørgen tøen. Nej, jeg har ikke fået. Der er ikke andet at få alt andet. End er det dem her? Nå, det er dem her. Nej. Nej. Jo, der er de der ekstra style, som ikke sådan vanvittigt fede. Er det Vimse Smurf, vi har beholdet her? nej. Og så kan du teste korn, da du finder ud af, hvad man gør. Nå, jeg bruger med nå, okay. Ja, den der gascans, pas på dem. Åh, jeg sidder bare selv og tiltede over det, fordi det var den arme, altså. Hvis det blev ikke nok, så gør jeg Vimse fucking hele tiden. Han er crack, han er nok. Jamen den er ramt 20-20. Så er der også en herovre. Dem skal bare ned af.
Ja. Bird is nice. Han lyder også rigtig venlig. Der var en, der blev hans sniper. Ja, jeg så der ham her, og du er en AI, der sniper efter dig, tror jeg. Men når de så er her, altså dem herovre. Der er en AFK, de har punet ham afsted. De skal jo med alle sammen, det er jo klart. Det er sådan, det er et hold. Og der er nok også ham, der sidder der, de prøvede at have punet med. Men jeg ved ikke, om det var ham der faktisk. Det går godt, var ham. Det går, han er kommet tilbage igen. Nej, Ninus er ikke død endnu. Fik du om Jyoti der? Ja. Skal vi rift? Skal vi. Meget hurtigt den zone der. Jamen, så kan vi komme længere ind mod den næste. Kom lidt ind på mappet. Mistede vores hunde. Han kommer. Der er en lama, se det worth. Jeg er jeres bagage. Du er ikke på mappet, han står bare tjæller derude. Du er holdets rock. Cracket en der. Ved siden af de der shockwaves. Okay. Yeet. Og det var Ninus, der var AFK. Ja. Det er biltræet, så er halv væk. Der er en bag jer også her. Eller så. Tjekker lige her. Ding it! Okay, der er mange mænd, der går ind. Høj er nede. Var det bagfra? Nej. Ja, det var det mig, der var snakke forfra. Ja, han er nu. Han er nu. Fuck. Er der nogen? Det er egentlig på mig. Han kan gerne have først at zoome i hånden. Ja, går bare efter først. Han er nok nu. Toxic spiller. Ja, det må man da sige. Han skulle bare zoome med. Kom ind til. Kommer to. Jeg føster okay. bare lige på at være... Panders. Bare lige tag det. Giv mig den der. Send mig ind. Crack. Stød. Jeg har trickshot potentiale her. Jeg har... usynlig. Jeg kan måske prøve at flanke ham, mens jeg er usynlig, og så snipe ham i ryggen. Ikke lige så fedt. Han så... Der... Nej, det var et flag. No mind. Der var ny. Har han set mig? Det er sgu da DJ Yonder. Okay. Jeg tror det nok lige der. Jeg kan ikke bygge op til ham. Ej. Jeg glemte, at der var forløbigt på den der. Jeg brugte en bouncer før, der var ikke forløbigt. Oh my god. Selvfølgelig har han lukket det her. Er det lidt? Kan du rest med det, du er synlig? Det tror jeg ikke. Jeg glemmer lige bygge en væg. Han kommer ikke ned. Han kommer jo meget ned. Han smadrer væggen, sådan. Han kommer der. Clutch. Ja, han er kommet udenfor. Sådan var stået derinde og gemte sig. Jeg kommer lige usynlig igen. Han kommer der. Jeg er inde ved ham. Jeg står ved siden af ham. Kom så, gutter. Nej, han fandt nej! Men ja, det er den der timer, hvor man er så stille. Okay, bare nakke ham. Han... Ja... Jeg havde clean skud, men så gik det sådan en sekund, hvor man ikke kunne gøre noget, jo. Triber mig selv og trickshotter mig, klar? Ja. Han bygger. Du skal frem udover med den der. Du husker crouch. Ja. Ej, hvor bliver carried. Jamen da han troede mig, han carried. Han ville rigtig gerne. jeg var... Fortnite titel. Her. Duel? Hvad er det sådan, at duel noget? Piss. Jeg håber lidt, at det var show med ham, at angribe der. Det gjorde han ikke. Og der er sådan en spiller, der er nede. Wait. Hvorfor har de selv så skyde igen? Okay. Og det var ikke en SMG, jeg havde. Jeg tænkte, det var en. Okay. Au. Det var lige at få tæsk af nede. Dominated. Det ser bare ikke så lootet ud. Det er no way, der ikke er nogen landlig lazy. Tror jeg ikke det. Åbenbart ikke. Hvor du skal til Stealthy Stronghold eller sådan det. Ja. Yeah. What? Det er måske en AI, men han rammer godt faktisk. Det går jeg ikke. Bloom! Holy shit! Jeg hører nogen hen. Ja, det er også AI's. Xiaomi, hvad er det for en... Hvad? Ingenting. Hvad er det for en lobby, du har sendt os ind i Xiaomi, altså? Ja. Ramte 100. Han blev nok en anden. Og der er den knocked. Han er nede. Knocked. Eller der bag, der skal komme ind til dig. Jeg kommer her. Ja. Nå, stod mig? Nej. Jo, wait. Lige ovenover her. Nå, han teleporterede. Ah. Ja. Han er...
Han har, ser jeg bare. Ja, man har den der effekt, ja. Han har for lidt skjort. Han er low and okay. Det er Darth Vader. Han blev fem med laser. Absolut laser. Han har en dragon ting og en skar. Det er sjovt med, det er en shotgun, du bruger, hvor det er ikke en sniper. Nå, jamen, jeg står lige til på her. Ja, ja. Oh. Hello, fri næs. Grid. Panikaman, Panikaman, han kommer, han er under sandet. Kom så, Panikaman. Han er oppe igen. Søg os. Dragget en. Nok en. Fået bounce væk, det er dårligt. Han er 1-0. Han ud. Panik her, manden! Wait! Kæft god, mate! Kæft her, bliver du lige god, mate! Og det er derfor, vi har med. Skulle lige til at spørge, om der er flere kills end show, men det havde han ikke. Kæmpe carry. Jeg har 3, faktisk. Kæft, det var smart, det der var, show me. Ja. Ikke ham der. Han smadrede mig. Dommede han græshoppe. Simpelthen. Han kan stadig til græshopper. Græshopper. Den er kæld. Det er en tejse skin, jeg ser ikke. Nej, vel. Jo. Okay, ja. Den er også cool. Nej, den er ikke bare grim. Wow, okay, du har ingen stil. Saki posse, bro. Mod mig at ringe mig, det gør ingenting mig. SMS er også det helt okay, så kommer jeg gerne, baby. Med baby. Kommer ring mig, det gør ingenting, nej. Sådan en challenge, som jeg skal køre en bil igennem noget korn herovre. En mærkelig challenge. Det bliver et rumble game herfra. Der er en lama herovre. Næh. Kommer jeg til at dø nu? Det bliver spændende. Der er folk, så det går være, lige skal løbe væk. Nå, jeg får ikke klaret den her, for der er ikke nogen biler. Der er et hold. Lige tager lamaen. Der er en lama mere. Det er min lama. Det er muligt. Fuck, kom ind i boks. Rammer 50. Super. Hvordan fanden kom? Okay. Hej. Skulle du lige snytte ham der? Det gjorde det. Fordi jeg, fordi jeg byggede op ad, men så kunne jeg ikke bygge længere op på grund af reboot-vanen. Og så fortsatte jeg der. Hvor er jeg droppet det her? Den lama! Så? Min lama! Min lama! Great, og... upgrade, sådan der. Meget guld mangler jeg. Nå, okay, jeg har nok. Eller kan få nok nu. Dominate! Der er en XP coin! Wait. Skal man helt? Sådan der. Sådan der. Tak. Det her, det er vel ikke en truck. Nej. Nej. Han er fundet. Jeg punkterer ham. Jeg mangler et skud sådan. Så er det færdig. Han får simpelthen ikke lov til at stikke af. Kæft, han skal bare væk. Han er bare knocked. Han er made, han står bare. Ja. Fuck mig, kat. Jeg kommer til at gå under det. Op. Wait, jeg ved. Jeg har stadig effekten. Nok. Nå, er vi her. Jeg ser, jeg havde det spændt. Der er den anden, der løb. Det er altid mig først. Hvorfor gør den det der? What? Amen. Hvor helvede. Nå, det er, fordi jeg havde minisene i hånden, og derfor har jeg splittet dem. Okay. Oh shit, der er også en pivot, der tror på mig, altså. Åh, for helvede. Det er ikke havde, ja. Wait, han har fået meget liv. What? Nå, okay. Det kommer til at rail, det her. Oh, wait. Oh, okay. Destroyed. Hvordan er jeg rammer ikke det hoved? Den tror jeg. Der er en mere her. Han er død. Blow op af gaspump. Det kan jeg det godt lige gøre. Det er mig, der springer ting i luften lige med. Wait, den springer af. Er det det, du vil? Det skulle man lige gøre.
Hvad er det? Den kan vi ikke kunne nå. Den. Jeg fik aldrig lidt leveret. Nå. Jeg tror, at man har pisset ud af det. Nå. Ja, okay. Ja, jeg mangler den der... med trucken. Det bliver sgu ikke i dag. Det er jo synlig indtil da man viser sig. Ikke rør vandet. Nej. For helvede, der får jeg vand i motoren. Det gør os godt. Og der er det folk? Ja. Jeg kommer synlig. Den her gang rører jeg ikke vandet. Okay. Den er jeg. Det er meget muligt. Jeg kan bare ikke ramme ham. Ej, hvad sagde den? Jeg er med flænken i jeg. Ja, muligvis. Jeg ramte nok en. Og ramte 100. Angreb! Så hvad var det, du ville sige? Går vi bare skulle... ind! Vi skal ind, ja, du! Er oh shit! Hvor fanden er mit floor bare? Det er lidt spændende. Kæft, du cranker her, Xiaomi. Der var der bare i stab. Der er en, der lige bounced derfra. Oh fuck. Så kommer der en ud fra zonen. Jeg har Xiaomi. Det er min skyld. Han klarede den! Ja, selvfølgelig klarede han den. Det er man cake. Ej, en manden, gud. Manden, du. Kan vi, har vi chokesplashes til at heal ham? Ja, nu får det lidt af mig. Det var min shotgun. Værsgo. Man cake, han er med. Det er på min flankemission. Ja, altså han tager en distractor. Sådan. En distractor. Der er en her, det er ikke så fedt. Yes, han skal dømme under med. Okay. Jamen, der er en med mig. Ui, der er ikke mini. Du er ikke sådan noget raw heal, vel? Han har medkits. Jo, jeg har tre. Kan du gætte det der, han? Giver dig en bagvæg, der er det. Herpå. Der er en oppe, så sådan en træboks længere op, hvor du kan snipe ham. Jeg kan lave, skal jeg prøve at lave mit usynlige ninja trick her? Ja. Det bliver lidt. Du er den. Ui. Sådan. One down. Det er ikke gamers, men de laser lidt. Jeg er bare så, hvor de ikke får dem op. Sådan der. Oh shit. Prøv at res. Bare med at spray den væk der. Du skyder munder. Du ser munder. Sådan der. Jeg fik ham ikke op. Hvordan? Bare hold. Ja. Der kommer en så. Ja, det kom til at gå under der. Vi prøver med kæft. Prøver på det. Ja da! Og en gang mere. Så er han der. Og show me! Så! Ja da! Okay, så er der en tilbage. And spray over there. Show me episk 1v1. Go, show me gaming. Go, ej, han er... Ja. Du kan godt show me. Det er din show me. Du har ham. Det er så meget din. Det er show me highlights, sådan! Let's go, show me gamings! Def. Ja. Det var en smuk... shotgun fight, det der Xiaomi. Det var rigtig, rigtig kønt. Jeg har en titel. Kæmpe sagt. Det går med det der shotgun aim. Det lige skal bare lige træne lige en lille anelse. Ja. Men han ramte heller ikke dig, kan man sige. Så den går til, du ramte bedre. Det er vildt fedt. Det kan bare det klip. Op kanal. Subscribe til Xiaomi Gamings. Like og subscribe. Jeg har stoppet. Nå.